Hvad siger du med din parkering, Carsten? Parkeringen, den er bare super flot inden for linjerne. Hvad for nogle linjer? Den der. Nå, dem du holder ovenpå. Ja. Det er Carstens bil. Det er fars bil. Men Carsten, hvad... Ja. Lakker du norsk? Nå, ja. Peugeot-ekspert. Så er vi landet. Så er der fest ved Tesla. Nu skal I bare se her. Festområde. Der kommer livebands senere. Her er der noget lounge. Der er lidt pizza, hvis man har lyst til det. Loungeområder med sækkestole og hængekøj. Og så er der barbecue. Fiskebarbecue. Chicken barbecue. Noget bread bar og alt muligt andet her. Og så skal vi egentlig bare hygge os. Der er fri bar og hygge. Tak for turen, Tesla. Ja, tak for turen, Tesla.